Og i dag vil vi vise jer, hvordan man laver en øjenskyggecreme. Det er faktisk meget smart. Ja. Det første vi skal bruge, det er en Nivea dagcreme. Og så øjenskygge. Helst 2, men man må selv vælge. Det kommer an på, hvor stor pakken er. Ja. Og så er der sådan en her. Det er den, vi bruger i dag, så derfor vælger vi 2 farver. Hvis der er sådan en lidt større en, så vil jeg nok vælge 3 eller 4. Det kan man an på, hvor stor den er. Men den bruger vi så i dag. Så skal jeg bruge en helt almindelig teske. Og så skal vi bruge sådan en pind, hvor den er sådan et spids i den ene ende. Her. Jeg ved ikke lige, om I kan se det. Og så er den sådan flad i den ene ende. Anden ende. Så Stiller vi den her, så putter vi. Vi har taget sådan en lyserød brun. lyserød brun i. Vi tager lysfarver. Det bliver sådan nogenlunde bedst, men altså, man vælger selv farverne. Sådan her. Så den ene farve, hvis I kan se. Ja. Så tager jeg så den anden. Det er sådan lidt brun, meget lysbrun. Hvis I kan se det. Nej, det kan jeg nok ikke. Så tager jeg så lidt den flade ende, hvad det nu er nemmest. Og grøsser. Den, eller hvad den hedder. Hov. Ja, sådan der. Så tager vi dagcremen for Nivea. Nu ser det sådan her. Vi tager dagcremen. Og Men der skal ikke særlig meget i. nej, der skal ikke så meget i. Vælger at tage skeen. Tager Og så man bare skeen. putte lidt i. Og så kan jeg lige vise dig. Jeg tror sådan her cirka. Hvis du kan se. Ja, så lidt i. Og så putter vi lidt mere i. Sådan der. Sådan her. Og så kører vi det rundt. Og kører vi det rundt indtil det sådan bliver sådan lidt. Det cremen den er faldet lidt ind i øjenskyggen. Og så trykker vi For at få klumperne væk. ja, for at få klumperne væk. Men det gode er ved det her, at man faktisk selv kan vælge, hvad for nogle farver. Om man er til lyserød, om man er til sort, eller hvad som helst. Det er dejligt. Trykker vi så klumperne ned, hvis man ikke gider have det. Nu ser den nogenlunde sådan Bronzeagtigt ud faktisk. ja, hvis du kan se, hvis I kan se, nok lidt svært, men ja, bronze, og alle klumperne skal være væk, fordi det kan godt irritere lidt på øjenlågene. Men det bestemmer man jo selv, om man er til det eller ej. Så nu er vi nærmest ved at være færdige, og tusind tak fordi I så med. Det er faktisk dejligt. Det er vi glade for det er vores første video, og Første video. så ses vi i næste video. Første video, det ved vi ikke helt. Nej. Jeg ved ikke, hvad I må gerne kommentere og synes godt om, hvis altså, I synes den var god. Vi gjorde det bedste vi kunne. Hej hej! Og hvis vi har nogle idéer til, hvad vi kan lave næste gang, så kom gerne med dem. Hej hej! Tusind tak.